Hvor blev du af? Jeg anede da ikke, det var i dag. Andreas ringede til mig for 20 minutter siden. Jeg har stået her og ventet i timer. Jeg har ikke fået noget at vide. Han har lige ringet til mig. Jeg var travlt optaget, altså. Jeg har stået timer og ventet. Altså. Nå, lad os komme afsted. Ja, lad os komme i gang. Skal vi ikke køre? Det er den forkerte bil, du er i. Skal herover. Kom. Det er den her bil her. Se lige her, hva'? Hvad siger du så? Hvad siger du? Endelig en Saab. Altså, den er jo ikke ophidsende. Det vil dele med være synd at sige. Prøv at høre, din svensker. Jeg må lige tage sikkerhedshjelmen på, fordi ellers så råber og skriger den jo bare af mig. Ja, den kommer til at gå amok på dig, kan jeg love dig for. Så nu kører vi i Saab, min ven. Ej, hør lige her. Det første... Ja, plads. Der pumpes. Der pumpes. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Du har garanteret gjort et eller andet ulovligt. Det er svensken, der allerede skiller dig ud. Du måtte ikke aktivere dit sæde, mens du kørte, fortalte den dig. Nej, jeg vil så aktivere det her. Skal vi lige aktivere noget klima? Du har jo taget lidt med noget udstyr på det, jeg synes jeg. Du må godt se lidt pænt ud, ikke? Sådan der. Nu er vi on the road her. Velkommen til The Roadshow. Ja. Vi kører i en Saab i dag. Og vi har været på, en lang rejse for at finde Saab, men det har vi gjort i dag. Åbenbart. Ja, jeg blev ringet op af Andreas fra Biltorvet, og skynd dig, og hvor bliver du af? Og... Men altså... Jeg stod og ventede. Jeg troede, du havde fået mailen. Det er jeg ked af. Det kan være, det er min fejl. Men nu er vi endelig kommet frem til at prøve den allerførste svenske bil i The Roadshow. Og min første kommentar til den er at køre ordentligt. Ej, for helvede. Se det! Bremserne virker. Og det var sjovt, det du sagde med selen før. Hvorfor var det sjovt? Fordi Volvoen, hvor den er opfandt selen. Ja. Ved du, hvad Saaben har fundet? Som er lige så stor som selen. Det er vi nødt til at tale om allerede nu, fordi du har rigtig meget tøj på, så det er meget vigtigt for mig at fortælle dig det. De opfandt sædevarmen i sæderne. Jamen, hvor kraftigt ikke, der er sædevarme tændt her. Jo, jeg starter på sædevarmen lige om lidt. Hver bilmærke... skal vi køre det her. Ja, det var en god idé. Koncentrer dig lidt. Ej, hvor du kører ringe, mand. Nej, jeg har jo haft en Saab før. Ja, det kan man sgu da ikke mærke. Nej. Sådan der. Nu kører vi. Hvad nu? Du kører som om du har stjålet den, altså. Det har jeg måske også. Sådan der. Mit første indtryk, ikke? Dit første indtryk er det? Kæft, hvor er den kedelig indeni. Seriøst? Helt seriøst. Saab slår sig op på at være vi kommer fra jægerfly, og det er vores arv og sådan noget. Altså, jeg har aldrig siddet i et jægerfly, der lignede tilnærmelsesvis noget, der var så kedeligt. Det er jo helt vildt. Ja, men der er jo en vigtig ting i det her, det er, at alt virker. Altså, alle knapper, alt virker. Altså, Saab kan bygge ting, der virker, ligesom Volvo kan. Svenskerne bygger ting, der virker. Jeg ved godt, hvad du siger om lidt. Jeg er udmærket klar over, hvad du siger, vi kører rundt i konkursbo, og du vil grine senere over, at Saab ikke overlevede, men det er rigtig godt det her. Apropos fly og Saab, det startede jo selvfølgelig med at lave fly og så lavede biler. Og det gjorde de jo startede med at lave de første biler i 1945. Og en lille sjov ting med det er jo, at det var lige efter krigen. Og der var de meget inspireret også af den måde Ford gjorde det på, hvor de så sagde, jamen nu laver vi den her Saab 92, den første de lavede, i 45. Og den kunne man få i alle farver.
ligesom med Ford T. Hvad sagde Ford T? Alle farver, bare den er sort. Og Saab sagde det samme. Du kan få den i alle farver. Den skal bare være grøn. Ved du hvorfor? Jeg kan godt huske, det er noget med, at det var krigsmaling, ikke? Jo, det er rigtigt. Ja. Fordi de havde lavet flyvere til krigen. Og så havde de jo lager af maling. Og så havde de... Ej, stop lige. I'm not kidding. Shit, der var varme i sædet der. Fuck, mand. Sådan der. Er der har startet? For helvede. Jeg er helt svedig på ryggen nu, mand. Fuck. Jeg er helt toastet. Ej, det må du sgu ikke. Og temperaturen udenfor viser 28 grader, mand. Du sagde jo, at de havde opfundet sædevarmen. Så skulle vi jo se, om det virkede. Ja, det gør det sgu. Jeg er helt svedig nu, mand. Vi går her på sommerdag, 28 grader. Jeg har mit badetøj på, og jeg er helt svedig nu. Det var en god gimmick. Og det er vigtigt at vide, at jeg er altid sjov med Morten over, at han altid laver hans Lisbeth Dahl-humor, men han er meget sjov. Det var en god en, det var rigtig god. Vi har nu holdt en lille pause, fordi vi skal til en lille konkurrence. Du skal gætte et slogan, og du må vælge et årstal, og så skal du se, om du kan gætte bilmærket ud fra det. Og det starter i 50'erne, og det slutter i dag. Jeg vil sige 1969. 69. Godt. Der er faktisk 3 i 60'erne. Og det første, det giver, at det ikke er i Europa. See USA in your beep. Det er det første slogan. Putting you first keeps us first. Det er det næste. Og det sidste er It's exciting. Så er jeg jo lidt glad, fordi jeg så valgte jo det rigtige årstal, ikke? For nu peger vi os ind på ja, men nu var der sådan lidt, jo. Amerikansk bilmærke. Putting you first keeps us first. Ja. Vi er ikke uden firehjulstrækker, fordi så vil de satse på noget... Det er ikke en model. Var det ikke en model? Det er et helt mærke. Det er et helt mærke. Altså, jeg ved ikke, om det er kedeligt at nævne Ford. Jeg er bare ikke... Jeg siger Ford. Du siger Ford? Ja. Jamen, det er ikke rigtigt. Det er Chevy. Og Chevy, de har jo et forfærdeligt slogan i dag, der hedder Find New Roads. Det er noget. Altså, det er virkelig ringe. Okay, jamen det... Du tabte? Jeg har tabt sgu. Det er jeg så ked af. Det, ja. Man kan ikke vide alt. Ved du, hvad Saab står for? Jeg gætter på, at der er noget aktiebolaget indover. Jamen, alt svenske bolaget. Er det ikke det? Det svenske Aeroflot aktiebolaget, et eller andet. Aeroplanen. Så det er svensk Aeroflot. Aeroflot. Men forskellen er jo så, at Aeroflot ikke er på konkurs. Der kan man så tænke over, ikke? Hvorfor gik de egentlig konkurs? Altså udover at de kun havde én bil i hele deres modelprogram der. Altså igennem alle årene, de var ret sådan stedige i svensken, skal de have, ikke? Alle andre firmaer, de udviklede sig. Svensken, de holdt bare stedigt fast. Nej, vi har lavet verdens bedste bil. Hold op, I skal ikke købe noget andet. Det er den her, I skal købe. Altså, man kan sige, at svenskerne er jo gode til at bygge biler, og de er specifikt gode til at bygge få gode biler. Og det er, som du siger, Saab. Interessant er, at Saab 900 er jo helt klart deres allermest solgte bil. Og den er solgt 980.000 Saab 900 er solgt. Det er da også den fedeste. Saab 900 Turbo. Ja. Ja, det var lidt den, jeg troede, vi skulle prøve, da du sagde, at vi skulle prøve Saab en gang. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Hører turbo? Ja, jeg skulle til at sige, at der er sådan en lille turbotegn. Det er ikke så ingeniøragtigt. Nej, men når man har en turbo, så skal man ligesom indikere, at det er en turbo. Altså dem, der køber dem jo, det er jo sådan nogle ingeniørtyper med blød hat. De bliver da ikke imponeret af det der. Tror du det?
Hvem ville købe sådan en brugt bil her? Det vil, folk der altid har drømt om at købe en Saab, men aldrig ville bruge en halv million på det. Jeg vil sige, den her model her, en familie kunne have sådan en her. Der er masser af plads, og man får rigtig meget bil på fingrene. Så jeg vil sige en familie, som skal køre til og fra Netto med masser af varer, men det er også god at rejse. Prøv at lægge mærke til, hvor tændingen sidder. Kan du finde tændingen? Ja, den sidder dernede. Midterkonsollen. Er det ikke genialt? Det ved jeg ikke, hvorfor. Jamen det har de jo gjort, fordi at tændinger normalt er jo lige her ved knæet. Og hvis så kolliderer, så får du faktisk nøglen ind i knæskallen og flækker knæskallen. Så det har de gjort bare for at ligesom at hjælpe os, så flytter de tændingen ned imellem armlænet og gearstangen. Og så er det også let at komme til, fordi så kan du bruge en hånd til at styre alt hernede. Ikke? Det var bare smart. Stadigvæk ikke imponeret. Du er stadigvæk ikke imponeret. Men jeg har et S i ærmet, jeg godt vil spille allerede nu. Er du klar? Jeg er klar. Transformers. Okay, jamen så jeg er solgt. Det er en super... Hvad synes du? Fedt. Det er meget, meget ingeniørtjekket. Det skal den have. Mission accomplished. Men vi kan ikke høre... Jeg vil sige, den kan godt få lidt mere roser ud over den der. Vi kan ikke høre, at bilen har gået 250. Ja, lidt mere. Vi kan simpelthen ikke høre, at den har kørt så meget, og gearkassen fungerer, og den larmer ikke, og den er ikke slidt indeni heller. Ja. Så det er sgu da meget fint. Men altså, kedeligt. Kedeligt, fint, men kedeligt. Alle kender historien om Romeo og Julie, så vi skal selvfølgelig se på en Alfa Romeo Junior 2.0 til 5.000 euro. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er sådan en ladefund. Den står bare fuldstændig smadret. Til gengæld så har den gået over 200.000 kilometer. Og hvis du er interesseret, så kan du hente den i Grækenland. So baby, come and take my hand tonight, and know that everything will be alright when we dance and we fall and we don't care at all. Now we just sing the la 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 la. La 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 la. Jeg har smidt jakken. Det er jo sommer. Okay. Vi har set vores annonce. Vi skal lige runde bilen af. Ja. Altså... I forhold til et IKEA-skab, så er den jo, så er den jo okay. Tror jeg. Altså, jeg synes stadigvæk, den er meget, meget kedelig. Men jeg synes, den kører meget, meget godt. Altså, der er intet, der knirker eller larmer. Efter 250.000 kilometer. Det er det, de kan. Det er det, svenskerne kan. Så vil du købe sådan en her? Altså, nu har jeg jo prøvet at overbevise om, at med sikkerheden og... Altså, du ved, Saab går jo op i sikkerhed, ikke? Ja. Vil du turde købe sådan en? Ture, ja. Have lyst til? Nej. Not so much. Er det for meget? Ja. Blød hat? Jeg synes, den er lidt for kedelig og usekset og... Men du har en bil for livet? Ja, det tror jeg. Jeg tror, man har en ven for livet. Altså. Jeg tror, at det er altså... Ja. Det, som jeg måske skulle tilknytte Saab'en, det er jo, at der er mange, der er bange for at købe Saab. Fordi de siger, nu er det her gået konkurs. Mm. Ikke som IKEA, det lever stadigvæk, men Saab er gået konkurs. Og man skal faktisk ikke være bange for reservedel. Jeg undersøgte lidt, hvad kan man gøre? Og begyndte på, der er noget, der hedder Saab Parts, som har sat sig ned nu og vil omfavne Saab-markedet. Der er jo rigtig mange entusiaster, der vil holde ved deres biler. Og de har lige nu 74.000 artikler på lager. Okay, så man kan sagtens købe reservedele? Så jeg undersøgte lidt, hvad koster det egentlig? Man kan sige, at der er nogle dele, der er måske lidt dyre, andre ikke. Der er nogle af delene, der er dobbeltpris i forhold til en Mondeo for eksempel. Men det er sådan, det er, når man har en lidt speciel bil. Ikke? Så ja. Jeg havde jo sådan en her, og jeg var meget, meget glad for den. Og den eneste grund til, at jeg solgte den, var, fordi du skal i sommerhus. Ellers havde jeg stadig haft den her bil. Okay. Så. Mr. Blødhat. Så det er blødhat eller sommerhus på Ærø. Og ved du, hvad vi gør nu? Nu vil du stå lidt og kigge på den, og så vil jeg gå ud af banen.
Det var altså en god badetur. Det må jeg sige. Jeg blev kølet af, og jeg er frisk og klar til grillmad. Men jeg håber ikke, at... jeg håber, det er okay at hænge mine badebukser bag. Nu er du tæt på sædvarmen igen, mand. Jeg sagde vist ikke. Skulle du ikke tørre? For helvede, jeg hjælper dig. Jeg er lige ude og køle af. Jeg hjælper jeg dig er meget hurtigt tør nu. Ja. Nu kan jeg tage mit tøj på. Hold kæft, hvor er det varmt. Jeg hjælper dine små svømmere med at blive tørre. Ja, jeg har set det flere før, så det er bare, du tørrer bare løst. Den punkt skal tørres, du. Den skal være velhængt. Er det en hurtig sædvarme? Jamen, den er meget hurtig. Den er meget, meget varm. Prøv lige her. Jeg er nødt til at splitte alt det her af til man altså. Vi kører lige forbi sådan en af de der, hvad de hedder, car clean, hvor vi kommer ind med sådan en... Ja. Det viste sig, at Saab var bedre end IKEA, i hvert fald til at lave biler. Og det her, det er The Roadshow. Jeg hedder Morten. Jeg hedder Salem. Tak fordi I har set med. Hvor du egentlig alt det tøj på? Det er fordi, jeg er ved at få malet et portræt. Hvad? Et portræt? Nej, seriøst? For helvede. Ja. Kroki? Nej.